ikke. Var der krig? Ja. Ja. Tabte Danmark? Ja. Ja. Mod hvem? Mod tyskerne. Tyskerne, ja. Hej, så er det tid til, at vi skal på tur igen. Og hvor er det, vi skal hen? Til Sønderborg. Ja, til Sønderborg og ned omkring Dybbøl Mølle. Ja, vi håber på godt vejr, ikke? Ja. Ja. Vi har ikke taget jakker med. Nej, det er godt vejr. Så følg med. Hej. Skulle vi have taget jakke med? Du er sjov, skat. Så er vi her. Nå, lad os gå herover og se. Kom så, mit lille spøgelse. Det her, det er besøgscenteret. Og der tager vi ikke ind i dag. Vi tager den gratis version. Øj, en stor kanon, hva'? Jeg er filmrekvisit fra DR's 1864. Og jeg så kanonfører. Boom!
ramte du bare. Oj! I gamle dage, der var det sådan, at kongen besluttede, at hver gang man havde bygget en kanon, så mange af dem, de var så dårlige, de var i stand, at kongen sagde, at første gang, at kanonerne, de skulle skyde, så skulle man sidde ovenpå den. Så var man... Ja, så hvis den springer i luften, så... Vi så faktisk en mindesten. Så snakkede vi også om, at der var en, der var død lige der ved stenen. Ja, det var ikke godt. Ja, så... Og så snakkede vi om, hvordan han kunne dø. Kan du huske det? Ja, gik en kniv eller et svær eller nogle... Ikke nogen skyder. Nej, ikke nogen skyder. Ikke nogen pistoler, nej. Og, eller giftpile, ikke? Ja. Eller ild. Ja. Nå, hvad har vi her for en? Finske, islandske, norske og svenske mænd stred som frivillige i kampen 1848 til 60 og 1864 på Sønderjylland. Hvad så? Kan du fortælle, hvad der skete her? Hvad skete der her, Claudia Mathilde? Det ved jeg ikke. Var der krig? Ja. Ja. Tabt Danmark? Ja. Ja, mod hvem? Tyskerne, ja. Preusserne. Så er vi på vej videre her. Og vi skal da se, hvad vi får. Woo, nu kommer hun. Nu kommer hun. Nu skal bare give slip. Og vil du gerne se noget? Ja. Hvad er det så, man råber, når man er så højt op? Konge! Dronning, du er nok nærmere en dronning. Er du ikke det? Dronning! Ja, for du er Caroline Mathilde! Nå, skal vi se, om vi kan finde far? Hvad hedder den der mølle, Caroline Mathilde? Dybmølle! Ja. Se, der skød de lige en kanon af. Nej, det kan man ikke. Jo, det er rigtigt, jeg så røg af det hele. Det er altså ikke snyde. Det virker ikke mere. Jo, nogle af dem gør. Hvordan gør man det så? Det ved jeg ikke. Jeg tror, dem der arbejder der, de ved det. Hvem er det, vi er på vej hen til? Det er far! Ja! Yeah. Hvorfor det? Fordi at far er en jeg vælger deres majestæt.
sagde en udsigt. Ej, prøv lige så der. Wow, hva'? Hvad synes du, Caroline Mathilde? Det er dansk historie. Ja! Sådan skal det lyde, når man snakker om historie. Wow. Prøv lige at se. Deres majestæt. Hvordan er det at være dronning? Dejligt. Dejligt. Hvad spiser man så til aftensmad? Is. Med pandekager. Is med pandekager. Og hvad drikker man så til? Sodavand. Sodavand. Hvad for noget sodavand? Appelsin. Appelsin. Smager det godt? Ja. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Yeah. Så smug kigger vi lige lidt her, hvis når man betaler, så kan man komme herind og se. Jeg vil tro, at skanserne er derinde. Men det vi gør, det er, at den her film, det er en video, det er over omkring den gratis del af det. Og på et senere tidspunkt, så tager vi herned igen, og så betaler for at komme ind, og så kan I se, hvad der er indenfor. Men det her, det er den gratis del af det. Det er den, som alle kan komme ind og se. Så se med i et andet afsnit, hvor det er, vi tager herned, og så betaler vi penge for at komme ind. Har du fundet varmen? Ja. Jeg så faktisk en kanon, der skød af. Hvor? Derinde. Så du en... Det er som skød af, der var røg over det hele, men der er nok ikke kommet kugle ud af. Nå, det tror jeg nok. Det er boom, og så var der røg. Hvorfor er det så skævt i så et hul? Boom! Jeg sagde, det er en kæmpe stor en her. Hvad står der? Kanonen er en filmrekvisit fra DR dramaserien 1864. Den har kunnet skyde med ild. Så det på film ligner mundingsild. Prøv at se ind i kanonens bagende. Der sidder propan. Hvis vi kigger herind. Altså, kanonfører. Larsen? Jeg kan ikke se noget. Nej, er vi klar til at skyde kanonen af? Ja. Ja. Hvem skal vi ramme? Dem. Dem? Jamen, det er jo danskere. Men vi er ikke danskere. Hvad er vi så? Skal vi? Er hun dansker? Skal vi ramme preusserne? Nej, dem to, de er ikke dansker. Hvor kommer de så fra? De kommer fra tyskerne. Det er tyskerne? Er det preusserne? Nej. Nå, det er bare tyskerne? Ja. Og dem skal vi ramme? Ja. Hvorfor? Fordi de vil vi dø. Nå, okay. Er du klar til at skyde? Ja. Så taler vi ned, og siger du så bange? Ja. 3, 2, 1. Bang! Bang! Og så skyder han derude. Ramte vi dem? Ja. Ja. Vi så jubler vi. Juhu. Kanon. Du er en god kanonfører. Så. Farvel. Tak for denne gang. Hvis det er, at du kunne lide den her video, så er du meget velkommen til at abonnere på min kanal, eller subscribe, som det også kaldes. Og giv det gerne lige et like, ikke? Ja. Det vil blive rigtig glade for. Vil I se mere til hende? Hvis I ser mere til hende, så skriv ja ned i kommentarfeltet. Og I må gerne skrive, hvor det er, vi ellers kan tage hen og kigge. Giv et like og abonner gerne på kanalen, så laver vi mange flere, ikke? Ja. Det kunne være sjovt, hvis de ved, hvad vi alle sammen hedder. Ja, jeg hedder Alex. Men kunne de ikke selv gætte det? Nå ja, de kan gætte, hvad det er, men ellers hvad? Kav? Ja, det kan I jo prøve at gætte. Lige til sidst et shout-out til Jens Christian. Hvis I gerne vil have et shout-out, så skriv lige nede i kommentarfeltet, så giver I gerne et shout-out i næste video. Skriv under kommentar. Skriv kommentar under kommentar. Eller hvis I har forslag. Eller forslag, som vi har sagt, så
Så gør vi det gerne. Godt, Caroline Mathilde? Ja. Yeah. Ja. Yeah. Hvor vil du gerne hen næste gang? Til Lego House. Til Lego House, og prøve at lave en vlog derude til. Super. Perfekt. Så bagefter, så Lalandia, og så Legoland. Og så Legoland, og alle de andre seje steder, vi har her i Danmark. Super. Skal vi vinke? Ja. Hej. Hej.